Velkommen til programmet Dine Stemme Tæller. Aarhus blev udnævnt som kulturby 2017 i år, men det er ikke det eneste, der foregår. Vi har valg i november, som har stor betydning for både os som aarhusianer, borgere samt politikere, der stiller op. Vi har haft alle politikere, i hvert fald spidskandidater, her hos os for at høre om deres missioner, visioner og fremtidsplaner, hvis de bliver valgt i november. Og i dag har jeg besøg af Mark Prea Christensen. Velkommen til dig. Tak skal du have. Du er både spidskandidat og borgmesterkandidat fra Konservativ. Hvis jeg vender tilbage helt fra starten til din politisk interesse, hvornår startede det? Jamen, det er mange år siden. Jeg blev medlem af Konservativ Ungdom i 90'erne, mens jeg gik i gymnasiet. Det har været 96. Og blev sådan for alvor aktiv i forbindelse med folketingsvalget i 98. Og så var jeg byrådskandidat første gang i 2001, og blev så byrådsmedlem 4 år senere i forbindelse med valget i 5. Så det er jo 12. år, jeg sidder i byrådet nu. En del erfaring, må man sige. Ja, det må man sige. Jeg kom jo ind som erstatning for vores daværende byrådsmedlem, der trak sig. Og dengang, der var det jo et byråd, hvor borgmesteren hed Nicolaj Louise Gade, var leder af Venstre. Kjeld Valsø fra Enhedslisten, som jo vender tilbage. Det var Peter Thyssen, det var Niels Erik Eskildsen. Ja, i dag er jeg jo den længst siddende partileder i Aarhus Byråd, og har været med i alle årene. Det, der startede den politiske interesse, det var... Hvorfor lige konservativ? Jamen, det hænger egentlig lidt sammen med, hvordan den politiske interesse startede. Jeg er jo vokset op i et hjem, hvor min mor er jo oprindelig sygeplejerske, min far var elektriker og blev så selvstændig erhvervsdrivende. Begge mine forældre er lige gået på pension. Min far er 75, og min mor hun bliver 70 næste år nu, tænkte de, at nu havde de været længe nok på arbejdsmarkedet. Så jeg er jo vokset op med, at man arbejder så længe man kan. Man forsørger sig selv og har styr på at forsørge sin familie. Man sætter en meget, meget høj ære i at arbejde. Også selvom man måske arbejder med noget, man ikke synes er spændende. Min mor var i den offentlige sektor, og min far var i den private sektor. Og det gav et resultat i, at jeg blev konservativ, fordi der var sådan en god balance imellem. En offentlig sektor, som skal kunne tage vare på de opgaver, vi skal klare i fællesskab, som vi ikke kan selv. Uddannelse, sundhed, sammenhængskraft, politi. De her fællesskaber, som er så vigtige, det offentlige tager sig af. Men så også en far, der havde sit eget firma, hvor det drejede sig om at skabe en arbejdsplads, skabe en indtjening, tjene penge, skabe mulighed for at have medarbejdere, der kunne få løn. Og alle de problemer, der var op igennem 90'erne ved at være, det var mens Nyrup var statsminister, det var rigtig svære vilkår at være privat, selvstændig erhvervsdrivende i Nyrup regeringens tid. Og de problemer, der var med at drive selvstændig virksomhed, gjorde, at jeg endte med at være konservativ. Jeg blev ikke venstremand og liberalist, fordi jeg tror ikke på det der liberalistiske synspunkt, hvor enhver er sin egen lykkes med. Jeg er konservativ. Jeg tror på, at fællesskabet og den offentlige sektor har et meget væsentligt formål i at binde et land sammen. Men jeg tror også på, at der skal være store og vide rammer for private, for den private sektor. Fra det byråd, som du beskrev lige før, hvor meget udvikling er der sket siden da? Jamen, der er jo sket rigtig meget i de her snart 12 år. Det var jo en helt anden by. Dengang var der stadigvæk container ude på Aarhus Ø. Hovedbiblioteket, det var nede i Mølleparken. Jeg tror nok, at AGF spillede i Superligaen, men var på vej til at rykke ned. Det er sådan sket en del gange i løbet af de her 12 år. Helhedsplanerne var ikke for alvor gået i gang på det tidspunkt, diskussionerne omkring dem. Så på mange måder var det en meget, meget anderledes by. I 2006 og årene frem. Og der er jo sket voldsomt meget. Noget er rigtig godt i dag, og noget kunne måske have været udviklet på en anden måde. Sådan vil det nok altid være med de her meget store udviklinger, som en by som Aarhus gennemgår. Hvordan vurderer du den samarbejde, der er i byrådet generelt, når du har været en del år og har erfaring? Jamen, samarbejdet i Aarhus Byråd er jo båret af personligheder. Der er nogle personer, det er nemmere at samarbejde med end andre. Men alt i alt, så synes jeg, på trods af alt den larm, der nogle gange er, så synes jeg egentlig, at Aarhus Byråd er gode til at samarbejde. Jeg synes, vi er gode til at finde fællesnævneren i det, vi hver især står for. Men der er heller ikke tvivl om, at der er områder, hvor vi ikke er enige imellem de forskellige politiske partier, og hvor vi lander på hver sin side af aftaler. Og især de senere år har nok øget konfliktmængden en hel del, og der er større sagsområder, hvor vi ikke nødvendigvis er enige. Men jeg synes, noget af det, der er det gode ved Aarhus Byråd, det er, at vi i det store hele er i stand til at være rygende uenige,
og så stadigvæk kan drikke en kold øl og have det godt med hinanden og hygge os med hinanden, de fleste af os, og nyde et kollegialt samvær som byråd. Og det værdsætter jeg rigtig, rigtig meget. Og det tager også toppen af konflikterne, når vi rent faktisk kan lide hinanden. At har ikke har så mange mandater, ligesom andre partier, er det svært for dig at få det noget gennemført? Altså, de fleste partier i Aarhus Byråd sidder jo med 2 mandater. Altså, det er jo ligesom, det er jo Dansk Folkeparti, Radikale, SF, Konservative. Vi er jo 4 partier på den her størrelse. Det er klart, at man vil altid gerne have flere mandater. Det giver en større slagstyrke i debatterne. Men indflydelse er ikke kun et spørgsmål om mandatstørrelse. Det er altså også et spørgsmål om at kunne lave nogle gode aftaler. Kunne indgå i et forlig, hvor man også har respekt for modparten, men hvor man også holder fast i nogle ting, der betyder noget for en selv. Og derfor er jeg tilfreds med det aftryk, vi efterlader som parti. Set i lyset af, at vi sidder i mindretal, og vi er et af de mindre partier i mindretallet, så er jeg egentlig tilfreds med den indsats. Og jeg vil sige, altså det, der nok står allertydeligst i den her valgperiode, det er jo Vejfonden, som var en konservativ mærkesag i sidste valgkamp, og som vi jo allerede i januar efter valget fremlagde, og som blev vedtaget. Og hele vores idé om en vejfond til at styrke infrastrukturen, er jo det, der i dag driver arbejdet med at udbygge den aarhusianske infrastruktur. Og det er jo lykkedes også med 2 mandater at få en vejfond på banen, og få overbevist resten af byrådet om, at det var den vej, vi skulle gå, og det er jo rigtig tilfreds med. Hvis vi vender tilbage fra dengang, du stillede op for første gang, du havde nogle mærkesager. Hvad var de mærkesager fra dengang? Jamen, en af de ting, som altid har haft en betydning for mig, det er jo, at Aarhus er en spændende og sjov og attraktiv by at være i. Som ung studerende var det jo rigtig meget det, der fyldte, at det skulle være fedt at bo her. Det skulle være en by, man flyttede til og havde lyst til at være i. Og ret tidligt var jeg jo også en af dem, som diskuterede kultur og politik og syntes, at det var et spændende omdrejningspunkt. Og så har vi jo traditionelt altid haft et helt særligt fokus på infrastruktur i det konservative Folkeparti, på byudvikling, på nye boligområder og på de bygninger, der er med til at skabe konturerne af en by som Aarhus. Og det har ligesom også gået igennem i alle de her år, hvor jeg har været byrådsmedlem. Og det synes jeg egentlig også, at jeg i dag kan se tilbage på, at der er rigtig mange ting, hvor jeg kan se, at det startede som idéer på mit skrivebord, og det er jeg selvfølgelig glad for. Som politiker har du udviklet dig fra dengang indtil nu? Ja, det har jeg. Altså, det er klart. På hvad for en område? Jamen, jeg er blevet ældre. Det kan man jo hverken stoppe, om man vil eller ej. Det vil vi alle sammen gerne. Det er jo klart. Det er jo klart, da jeg kom i byrådet, der var jeg 26 år gammel. Blev kastet ud i opgaven, sådan huhej, og var under uddannelse. Og det er jo noget helt, altså, det er jo noget helt andet, man har med i bagagen som 26-årig studerende, kontra nu, hvor jeg er jo så 12 år ældre, har en uddannelse, arbejder på det private arbejdsmarked, har en hel masse med i bagagen, har mange års politisk erfaring, har 4 år i bagagen som rådmand. Jeg tror også, jeg er blevet bedre til ligesom at... Jeg er ikke helt god til det, men jeg er måske blevet bedre til at lægge en dæmper på mit temperament. Altså, jeg kan godt blive meget passioneret, det tror jeg, der er mange, der har set og oplevet også i fjernsyn. På godt og ondt, nogle gange, så kan jeg godt bide mig selv i tungen og tænke, kammerat, den skulle nok have været ude på en anden måde. Det kan godt være, at det aldrig helt bliver godt. Det ved jeg ikke. Jeg kan jo godt se på de aftaler, jeg laver i dag, at der er mere substans, og de stikker dybere end noget af det, jeg lavede aftaler om, da jeg var en 26-27 år gammel, selvfølgelig. Det er rigtig godt med ungdom i politik, men det er også rigtig godt med erfaring. Som du kan mærke i dag. Ja, jeg kan mærke en stor forskel. Og det, jeg tror, der er det vigtige i det, det er, at man får en anden ro. Og så finder man også ud af, hvad er værd at bruge tid på. Man bliver bedre til at spotte en sag, hvor man siger, jamen, den er der ikke noget indhold i. Der er ikke noget politisk sprængfarligt. Der er ingen grund til at bruge tid på den. Det kan være lokale planer, hvor man bare kan sige, det her, det er livet af landevejen. Ingen problemer. Og så kan det være sager, hvor man kan regne ud, fordi man har den politiske erfaring. Hov, det her, det bliver nok et større emne i byrådssalen. Ikke? Og der kan jeg jo godt mærke, at jeg i dag har noget nemmere ved at overskue en byrådsdagsorden, end jeg havde for 12 år siden. Det er en del af erfaringen, kan man ja, sige. Ja, selvfølgelig. Og det gælder jo alle de byrådsmedlemmer, der har siddet i lang tid. Mm-hmm. Og så er det jo klart, selvom vi er et lille parti, så det, at jeg har siddet som partileder i alle årene, det gør jo, at jeg har jo været inde i alle de store forhandlinger. Der er jo ikke nogen af de helt store forhandlinger, de her 12 år, jeg ikke har været en del af, helt inde i forhandlingsrummet. Og det gør jo,
og så har jeg en relativt god hukommelse. Det gør jo, at jeg har rigtig meget at kunne trække på. Kunne huske, om der var den gang, hvor vi gjorde det, og der var den forhandling, og der var det her, og det her, og det her. Og det er da helt klart noget af det, jeg har stor gavn af i dag. Det er en tid som rådmand. Du har jo været kulturrådmand. Ja. Hvis vi som aarhusianer går rundt i Aarhus, er det steder, hvor man kan se din fingeraftryk som rådmand, kulturområde? Det kan man se overalt. Det var jo mig, der sammen med Henrik Vestergaard foreslog, at Aarhus skulle være europæisk kulturhovedstad. Det var mit forslag tilbage i maj 2007. Og det var mig, der havde ansvaret for, i de 4 år, jeg var rådmand, at sikre, at vi vandt. Jeg havde ansvaret for ansøgningsprocessen. Jeg havde ansvaret for at stifte den fond. Jeg havde ansvaret for at styre processen, der ansatte Rebecca Matthews. Så alle de steder, hvor der er et kulturhovedstadens logo i vores by. Som er en realitet i dag, kan man sige. Det er min største arv fra min tid som kulturrådmand. Og så det, at vi fik alle de midtjyske kommuner med og fik regionen med. Det, at vi fik det projekt samlet, og at vi lykkedes at lave en ansøgning, der kunne overbevise den internationale jury om, at Aarhus skulle være kulturhovedstaden. Det er noget af det, jeg er rigtig, rigtig glad for. Og jeg er også glad for, og det er jeg faktisk også lidt rørt over, det byrådsmøde, der var lige efter åbningen af kulturhovedstadsåret, hvor dronningen havde åbnet, vi havde det der fantastiske optog igennem byen, der valgte borgmesteren jo, inden vi gik i gang med byrådsdagsordenen, at sige et par rigtig pæne ord til mig og overrække mig en buket blomster til byrådsmødet, som tak for mit arbejde med at have gjort Aarhus til kulturhovedstad. Det var en rigtig fin anerkendelse af Jakob. Og det skal jo siges, at lige netop kulturhovedstadsprojektet er også et eksempel på et projekt, der har bundet byrådet sammen. Vi har jo ikke været uenige om det, i hvert fald ikke i sidste periode. Det var jo et enigt byråd, og vi var jo fælles om hele tiden at finde ud af, hvad gør vi nu, og hvad gør vi nu. Men jeg havde jo ansvaret for processen, og var også godt klar over, at hvis ikke vi havde vundet, så var det mig, der havde fået bank i offentligheden. Nu vandt vi, og det er jo bare fantastisk. Og det er til gavn for alle aarhusianer. Ikke kun dig, kan man sige. Men det er det jo. Det er jo til gavn for vores by. Vi kan jo se det på hvor mange gæster vi har, på de fantastiske oplevelser, der er i løbet af året. Jeg har også været rundt i nogle af de andre kommuner og se noget af det, der sker i de andre kommuner. Og jeg er simpelthen så stolt over det projekt, og jeg er simpelthen så glad for, at det lykkedes. Og det lever fuldt ud op til forventningerne. Nu kan man se dine fingeraftryk over alt i Aarhus kulturelt i hvert fald. Men er du en aarhusdreng? Helt fra barndom indtil nu? Ja, jeg er jo vokset op i Stavntrup og har gået på Højvangsskolen og gået på Katedralskolen og taget min uddannelse på Erhvervsakademiet i Aarhus og arbejdet mange år i Føtex fuld tid. Jeg er jo en af de byrådsmedlemmer, der har en relativt lang erhvervskarriere, inden jeg blev politiker. Og så er jeg jo et af de byrådsmedlemmer, som ikke er universitetsuddannet. Jeg har jo en købmands- og markedsuddannelse og er ikke rundet af Aarhus Universitet. Jeg har læst på Aarhus Universitet. Men fandt ud af, at jeg skulle ud og lave noget andet. Og jeg synes jo, det er fantastisk at have en by, der har et fantastisk studiemiljø. Om det er en markedsføringsøkonomuddannelse som min, eller det er de rigtig tunge forskningsbaserede uddannelser, så er behovet jo lige stort for at have begge dele. Det, jeg tror, vi nogle gange glemmer i Aarhus, det er at tale om hele uddannelseslivet, og ikke kun dele af det. Og det, vi også glemmer, det er, hvor vigtigt det er, at folk de tager en uddannelse, de brænder for. Ikke at de nødvendigvis skal på gymnasiet, eller skal på universitetet, eller skal det ene eller andet, men at man uddanner sig til og arbejder med det, man kan mærke i maven. Det er fedt, det kan jeg godt lide det her. Det kan da godt være, at man kunne have haft nogle andre muligheder, hvis jeg havde bidt tænderne sammen og taget min uddannelse på Institut for Historie og tænkt, nu er det det, jeg skal være. Men det var ikke det, jeg brændte for at skulle leve af. Og så havde jeg givetvis været en elendig historiker, hvis ikke jeg brændte for det. Det var markedet, det var handel, det var købmandskab, som drev mig, og det var så det er også det, jeg arbejder med i dag. Vi har en del spørgsmål fra lokale folk i Gellerup. Når du er en Aarhus-dreng, så kender du jo også Gellerup og Brabrand af Aarhus Vest. Vi kunne ikke have dem alle sammen i studiet for at stille dig spørgsmål fysisk, men vi har 3 af dem, der har optaget, og her kommer spørgsmål nummer 1. Men altså, ghetto-listen er jo defineret sådan rimelig enkelt, og der er nogle forskellige kriterier på en række områder. Jeg kan dem ikke i hovedet, det vil jeg være helt ærlig at sige. Men det er jo et spørgsmål om at være fri af de kriterier. Det er jo et spørgsmål om at have beskæftigelse og kriminalitet og selvforsørgelse. Og de emner, vi bliver ved med at tæske rundt i, altså i bund og grund være en bydel, der fungerer, som resten af Aarhus Kommunes bydele. Hvad tror du, politikerne skal gøre, burde gøre?
Jamen på mange måder, så er der jo rigtig meget helhedsplanens tankegang, som jeg er enig i. Og en stor del af helhedsplanens start er jo også i fællesskab. Jeg tror, vi skal holde fast i det her fokus omkring selvforsørgelse, omkring accept af kulturelle normer i Danmark, omkring et fokus på det her med at få en god skolegang og få sig det bedste afsæt i livet. Den proces, der lige er startet nu med Gentænk Gellerup på børn- og ungeområdet, har jeg meget store forventninger til. Jeg tror, den er rigtig, rigtig spændende. Og en af de ting, jeg blandt andet hæfter mig ved i den proces, det er jo det her med, har vi de samme forventninger? Har vi de samme forventninger til børn i det her område, som vi har til børn i Skødstrup eller i Solbjerg? Og der er virkeligheden jo nok, at det har vi ikke haft. At vi har tænkt, at det er et ghettoområde, så vi sørger for, at der bliver noget street basket, og der er noget karate, noget kampsport og noget boksning, og sådan meget, måske lidt stereotypt i, hvad laver man i en ghetto? I stedet for at sige, hvad har unge mennesker lyst til at lave? Er det specielt, hvad man har lyst til at lave i det her lokale område kontra et andet? Nej, det er det måske ikke. Altså, hvis vi tog en klubleder fra Skødstrup, eller en ungdomsskoleleder fra Solbjerg, så hvad laver I at tilbud til ungdom i Solbjerg og Skødstrup? Det kunne da faktisk også godt være, at det var lige så interessant i Gellerup. Og så er det jo det der med at have lige så høje forventninger til et barn og en ung i Gellerup, som vi har til alle andre. Om at man passer sin skole, man uddanner sig, man holder de normer og regler, vi er underlagt alle sammen i det her samfund. Det er næsen i sporet på sin uddannelse og sit fremtidige liv. Og et liv, hvor man ved, at man er noget, når man kan klare sig selv. Som jo er det, der er normen i det samfund, vi er i dag. Fordi hvis vi har det som udgangspunktet for de fleste, så har vi også meget mere overskud til at hjælpe dem, der ikke kan. Problemet er lige nu, der bliver det sådan en underlig, usammenhængende masse af, nogen kan, nogen kan ikke, nogen vil ikke. Og det er noget rigtig rod. For det betyder jo i bund og grund, at de enkelt personer, som er traumatiseret, eller har svære handicap, eller hvad det nu kan være, at de forsvinder i massen, og får faktisk ikke den hjælp, de har brug for. Fordi hele området er dækket ind i noget udefinerbart, der bliver ikke arbejdet nok op. Vi hæver nogle sociale ydelser, og vi spekulerer lidt i noget sociale overførsler og sådan noget. Og noget er det rigtigt, og noget er der myter, men det er rigtig svært at skille ad. Spørgsmålet 2. Vores børn er født og vokset op her. Hvorfor bliver de diskrimineret? Har du en bud på det? Jeg tror i al sin enkelhed, at en del af det handler om attitude også. Altså jeg har jo selv en hudfarve, hvor man kan sige, at jeg behøver i hvert fald ikke bekymre mig om at tage sol om sommeren. Og har jo også selv som ung oplevet diskriminationen i nattelivet. Og det, jeg har taget på mig, det er jo, jamen, så må jeg jo gøre mig umage. Altså, jeg må jo styrke mine sproglige kundskaber, så man om ikke andet kan høre på mit sprog, at jeg er dansk. Høre på min udtale, på mit sprogbrug, på de ord, jeg bruger og behersker, at det her er et dansk barn. Jeg er en dansk mand på mange punkter. Klædedragt, opførsel, jargon, det er jo noget med at sige, nu opfører jeg mig, sådan som jeg kan se mine omgivelser, ungdommen bredt gør. Det du fortæller, det er en del af ansvaret, der ligger til hver enkelte barn. Men hvad politikerne kan gøre for at mindske den racisme, der er i samfundet, eller diskrimination, der er i samfundet? Jeg synes egentlig, vi gør rigtig meget med at tage de her debatter. Så det er jo ikke ret langt siden, vi havde debatten i byrådssalen om diskrimination i nattelivet. Og hvor jeg jo også bringer min historie i spil, men jo også bringer min reaktion i spil. Altså, jeg har jo også oplevet det. Jeg har jo oplevet at stå som den eneste i en venneskare, der pludselig skulle vise ID på et diskotek. Ikke? Og det er jo rigtig, rigtig irriterende, når man er 21 år gammel, og allerede der har en lille BMLM på og bare skal i byen. Men så er det jo reaktionen jo også afspejler, hvilken baggrund og hvilken dannelse man har. Og hvordan man takler det, og hvordan man så siger, okay, jeg må udmærke mig. Så man med det samme finder ud af, at her er en person med noget substans, som ikke bare er defineret af hudfarve. Så jeg mener, at ansvaret i allerhøjeste grad påhviler den enkelte. Man kan jo godt vælge at leve sit liv i et martyrium om, at man er den underkuede, eller man er den forfulgte, eller man er den, der er udsat for racisme. Eller man kan vælge at ryste af sig og range skulderen og tage sig sammen og sige, det vil jeg ikke acceptere, og jeg må gøre mit til at tilsidesætte det. Da jeg var i Føtex, havde vi jo rigtig, rigtig mange unge arbejdere, og vi havde også mange unge arbejdere med en anden etnisk baggrund. Og når de kom ind i butikken som 15-årige og talte dårligt dansk, og
ikke havde en opfattelse af, hvad der var rigtigt og forkert i en butik, ja, så gik vi i gang med at arbejde med dem. Ret ryggen, stop skjorten i bukserne, tal ordentligt til folk, se på dem, når vi taler, behandle alle lige og udmærk dig i det danske sprog. Og så sendte vi unge mænd ud, når de var 18, som jo var ud over, de var en halv meter højere. Så var de jo 2-3 meter højere i personlighed, fordi de havde fundet ud af, at man kunne regne med dem. De havde lært noget respekt og noget ansvar, og vi havde flyttet dem. Men det havde vi jo gjort ved at holde fast i dem og sige, nu må du altså tage dig sammen, unge mand. Ret ryggen og være stolt af, at du arbejder og er i gang, men det påviler altså også dig at gøre det. Spørgsmål nummer 3. Hvis du bliver valgt, hvad kan du gøre, så vores børn kan få praktik i alderen mellem 15 og 17 år? Jamen, når du snakker praktikplads, er det så på uddannelsesområdet, altså håndværkslærlingedelen, eller er det folkeskole? Både for begge dele. Ja. Generelt praktikplads. Altså, jeg tror, vi skal være meget, meget bedre til at bruge klassens forældre. Altså, hvis vi tager en folkeskole, så er der jo sindssygt mange arbejdspladser repræsenteret på en folkeskole ved alle forældrene. Og så prøve at bringe hinanden i spil, prøve at sige, prøv at høre, i den her klasse, der er der de her forældre, der arbejder med det her. Er der nogen her, der kan bringe en praktikplads i spil? Og så er der jo selvfølgelig det element i, også at forklare virksomhederne, og det er jo en evig opgave for et byråd, at der er altså en stor værdi i at have praktikanter, for det kan øge interessen for det arbejdsområde, man har, og det giver muligheden for at lave en god rekruttering, når man en dag skal bruge ny arbejdskraft. Og der er nok nogen, der engang imellem glemmer, at den der uddannelsesdel, den hænger altså sammen fra praktikanter til den gode arbejdskraft. At der er altså en kæde, der binder de ting sammen. Og man har altså en forpligtelse til at levere ind på praktikdelen, hvis man vil kunne høste den gode arbejdskraft. Hvor meget har I private virksomheder? Jamen det er jo, vi har meget. Altså i dialog med håndværkerforeninger og byggeri og detailhandel. Jeg synes, de store detailkæder gør rigtig meget på den her konto. Og gør alt, hvad de kan for at trække ind. Men det er jo ikke ens betydende med, at vi er i mål. Det er vi jo slet ikke. Men jeg synes egentlig, at vi gør rigtig meget på det område, der handler om praktikanter. Hvis vi tænker på Aarhus fremtid, hvad synes du, Aarhus mangler, hvis du bliver valgt? Jamen, det er jo klart, alle de elementer, som handler om byens udvikling, infrastrukturen, investeringer i vores vejenet, letbaneudvikling, er jo noget af det, der optager os meget. Og det kan godt blive sådan lidt asfalttungt en gang imellem, når man hører mig og mit parti tale. Men det er jo, fordi infrastrukturen er fundamentet for byens udvikling. Det er fundamentet for vores hverdag. Altså infrastrukturen er jo det, der gør, at vi kan fungere i at have arbejde og fritid og få vores børn frem og tilbage fra skole eller institution eller fodbold eller hvad det nu er. Så der er så meget, hvor infrastrukturen er selve grundlaget for, at det fungerer. Og derfor er det selvfølgelig noget, det jeg går rigtig meget op i. Så synes jeg, at der er nogle af de her lidt større diskussioner, vi skal til at have en konklusion på. Altså, hvad skal vi med koncertpladser? Hvordan får vi løst det? Hvad skal vi med indendørs faciliteter til konferencer og messer? Hvad skal vi med det? Hvordan sikrer vi, at vi bliver en by med et internationalt mindset og ligesom lægger et niveau mere oven på vores kulturhovedstadssatsning? Hvordan sikrer vi, at vi er i topfeltet af en grøn og sund by, og det, at vi har et miljø og et klima, som vi er stolte af? Jeg er jo et af de borgerlige mennesker, og vi er et af de borgerlige partier, der jo rent faktisk er ret optaget af, at vi har rent drikkevand, og vi har et grønt miljø. Og den grønne profil, vi er jo et af de blå partier med en grøn profil, fordi det er ret vigtigt for det konservative folkeparti. Så det er jo også noget af det, og meget andet. Altså, og meget andet. Er du klar til borgmesterrollen, hvis den bliver aktuelt? Ja, selvfølgelig er det. Det er sådan, at det konservative folkeparti, og det er det konservative folkeparti i alle kommuner, vi stiller med et kandidathold, vi stiller med et politisk program, og vi stiller også med folk til at løse alle opgaverne. Og vi går selvfølgelig til valg på at styrke vores position, og vi går til valg og siger, at vi har de rigtige folk på posterne. Hvis jeg ønskede en fra et andet parti som borgmester, så var jeg jo nok medlem af det parti. Netop i en valgkamp, der synes jeg, det er helt okay at sige, at vi tror på os selv. Og så tager vi jo bestik af valgresultatet, når klokken den bliver 8 den 21. november, og så ser vi, hvordan ser det så ud på målstregen. Lars Drømmer, at det er november 21. Og kl. 8, og du er blevet valgt som borgmester. Og du har nogle millioner lige mellem hænderne. Hvor synes du, det er mest vigtigt, at du skal bruge de her millioner? Jamen, der er jo simpelthen så mange steder, når vi sådan lige kigger på det,
hvor vi tænker, her er et behov for at lave et løft. Jeg vil antage, at der er rigtig mange, der både har talt om hjemløse på ældreområdet og også på børneområdet. Og jeg synes jo også på infrastruktur- og vejområdet. Det, der imidlertid er en væsentlig del af det, det er også bare, at Aarhus Kommune er en kommune, hvor der er rigtig mange penge på alle områderne. Og vi skal også bare passe på, at vi ikke ender med, at flere penge lader til at være svaret på alle de problemer, der er. For eksempel hjemløsområdet. Vi har aldrig brugt så mange penge på hjemløsproblematikken, som vi gør nu. Og vi bruger flere og flere penge, og der bliver flere og flere hjemløse. Ikke at jeg siger, at der er en sammenhæng, men der er bare noget, der tyder på, at det ikke altid er penge. Men det er klart, hele infrastrukturområdet og vores investeringer og vores vedligehold af vores infrastruktur og vores bygningsmasse, der må vi bare se, der har vi brug for det. Altså, så meget som byen vokser, så får vi brug for investeringer i hardware, skoler, daginstitutioner, ældrepleje, på nogle fysiske ting. Er det svært at sidde i byrådet generelt? Om det er svært at sidde i byrådet? Nej, det er ikke svært at sidde i byrådet, men det er krævende. Og man må også gøre sig selv klart som byrådsmedlem, at det ikke noget, man bare lige gør. Alle skal kunne sidde i byrådet, men man skal være bevidst om, at vi sidder med ansvaret for et milliardstort budget, 340.000 indbyggere er vi tæt på at være, så det er ikke bare noget, man gør. Det kræver noget. Og det kræver støtte fra familien kræver det også. Det kræver støtte fra familien, og det kræver, at man en gang imellem sætter sig godt til rette i sædet og får læst og arbejdet med de komplekse sager, vi sidder med. Det er klart, vi kan jo godt mærke, at politikerrollen er under pres, fordi sagerne er komplekse, og byen den vokser, og vi er stadigvæk 31 byrådsmedlemmer til at takle 340.000, ligesom vi var 31 byrådsmedlemmer, til at takle 200.000 efter kommunalreformen i 70'erne. Ikke? Så der er pres på alle byrådsmedlemmerne. Det blev det sidste ord fra dig. Tak fordi du kom her og fortalte os om dine visioner for fremtiden, og held og lykke med valget den 21. november. Og til jer siger, der var vores sidste spidskandidat hos os i studiet, som I kan høre. Hvis Mark blev valgt, så er der mange ting på dagsordenen, vejestruktur og vækst og koncertsal og meget mere andet, som vi satser på, at der kommer, hvis du bliver valgt. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang.